Velkommen til episode 2 af The Journeyman. Vi er jo kommet til Thisted, som vi så i sidste afsnit, og der er jo nok de fleste, de ved nok godt, hvor Thisted ligger, så det behøves nok ikke at vise på et kort. Vi har fået hentet lidt ind, heldigvis, det havde vi brug for. Jeg hentede lidt nogle erfarne herrer ind, det har jeg været nødt til. Jeg har været ude og hente nogle gratis spillere, og hvis vi sådan lige starter, jeg har hentet tre spillere. Jeg hentede en, der hedder Javi Lopez, åbenbart spillet i Jammerbugt, spillet i noget anden liga i Spanien eller noget, men han er rigtig god angriber, han har nogle gode tal, 13 i afslutning, 20 naturlig fitness, så han er eddermame en stærk herre. Så det bliver spændende at se ham. Så har vi Rasmus Ingemann fra Hobro, tror jeg. Nej, Brabrand han spillede, så har også spillet Hobro. Mange år. Oprindeligt fra Viborg. Han kommer til at være venstreback. Han er godt nok 36, men jeg tænker, jeg skal have noget erfaring ind på det her hold her. Så har jeg hentet Jesper Nielsen. En mand fra Skive. En veteran også, 35. Han har også en god form og er meget stærk spiller. Har spillet i Skive, Kjellup og Silkeborg. Så tre rimelig gode spillere hende ind. Jeg er i gang med hende, den hedder Nikolaj Damkær fra Midtjyllands Ungdomsakademi. Så han er også på vej ind nu. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad de kan hjælpe os med. Vi har jo FC Midtjylland som samarbejdsklub, det vil sige, at vi kan jo forhåbentlig, når det bliver vinter, pause igen, lege nogle spillere fra FC Midtjylland, og så måske komme af med nogle af dem, der er lidt løntunge spillere i det her, som ikke rigtig kan klare skærene. Men vi er klar til første kamp, som bliver mod Brabrand på udebane. De ligger nummer 7 lige nu, så vi... Det er en kamp, vi gerne skulle vinde. Jeg har taget Emil Sand med, han er ikke helt klar. Men jeg skal have en på under 21, og så kunne lade være med at tage nogen med. Nu har han med som yderste ned backup. Og så venter vi på at få en U21-spiller mere ind, så vi kan få en mere på bænken. Jeg har valgt den her startopstilling. Jeg er jo lidt om i den, og så kaldte den Flying Deer. Det hedder min nye taktik her. Central midtbane og en felt-til-felt midtbane. To wings og en almindelig back og en wingback. To ledige forsvar. En offensiv midtbanespiller. Kan være, at han skal laves om til en anden senere. Den prøver vi. Og så har jeg lavet en fremskudt angriber. Så jeg håber, det her det vil lykkes for os. Jesper Nielsen, Oliver Sørensen. Jeg ved ikke, hvad 32. Ingemann. Du får nummer 3, Javi Lopez, du får nummer 33. Sådan. Så er vi i gang. Første kamp, som bliver mod Brabrand. Jeg håber på en god start her. Det vil betyde rigtig, rigtig meget. Vi skal have lidt mere fart på. Pas ikke længere som om. Sådan der. Pedersen. Godt. Vi spiller i grøn. Thisted i grøn. Det ser jo fint ud. Starter meget forsigtigt ud i den her kamp. Har lidt boldbesiddelse, det er godt at se. Godt glider af Jesper Nielsen. Så er det Jørgens Bak. Får den ikke fornået af feltet. Ja. Sker ikke så meget nu. Sådan, Jørgens Bak. Kom så, Jesper Nielsen. Vang. Lopez. Han skal også lige få ham, Lopez. De nye spillere overhovedet ikke får ham. Jao. Det blev ikke til noget. Misteren til Søjbær.
Brabant, de kan få kontra, det gør det ikke. Jeg tror også, de sætter farten lidt ned. Går. Åh nej, Søjberg. Godt reddet. Okay, nu er vi gjort her, det er jo egentlig fint nok. Vi skal være i top 6, tænker jeg. Det er jo dem, der går videre til næste del af anden division. Godt. Bæk Laversen. Skyd. Spiller Lidt Sørensen. Vang. Skyder. Sådan der. Mads Vang. Første mål. Fornuftigt. Okay. Udmærket start. På vores karriere her i Thisted. Meget tilfreds. Søjberg. Ja, ja. Stille og roligt, stille og roligt. Ingemann. Bust Sørensen. Ligger den over. Iversen redder, det går nok. Skulle han også, der er ikke ret meget fart i det skud. Godt, vi skal se på nogle udskiftninger. Vi har ikke meget at skyde med. Har vi nogle midtbaner? Hans bror, Landbus Sørensen. Måske med Stefansen ind som højre kant. Ah, Vang, han gør det godt. Jeg tror, det bliver det til at starte med. Der er jo ikke ret meget smid ind her. Det er der altså ikke. Der er ikke meget at sætte ind. Åh nej. Få væk. Ingemann. Ja. Ligger den over. Der er straffe. Der bliver skubbet til Vang. Hvem tager straffe? Det er en af de der. Det er Bæk Laversen. Sådan der. Vigtigt. God start. Det er meget fornuftigt. Jeg tænker, at vi skal prøve at sætte Stefansen ind på offensiv midtbane. Og jeg ved det ikke rigtigt. Jeppe Miel ind som højre. For at prøve noget nyt. Jeg har ikke meget at skyde med. Ingemann indkast. Åh, nej. Okay, det var ikke særlig farligt. Godt, det ser fornuftigt ud. Godt, rost dem lidt. Skal vi bare holde den hjem, den her drenge? Skal vi bare holde den hjem? Ingemann. Spil ind til Sørensen. Over til Mel. Det er godt taget, Mel. Så skal han ind. Det bliver ikke til noget. Sådan. Busse Sørensen. Ligger op til Lopez. Han får ikke fat i den. Og Stefansen. Stefansen, der skal den langt, langt over. Ja. Vi er med nu. Vi er med endnu. Godt reddet. Godt reddet af Iversen. Møbær. Ah.
forsvarskoks der. Nu skal vi altså lige holde den her. Det kan jeg ikke lide, det her. Få nu væk. Godt. Sørensen. Ingemann. Ej, det er godt spil tilbage. Rolig, stille og rolig. Sådan der. Fløjt nu af, dommer. Fløjt nu af. Hvorfor fløjter han ikke af? Det gør han der. Ej, der er offside. Puha. Myrdu. Så fløjt der, mand. Sådan. 2-1 sejr på udebane i vores første kamp. Det var godt. Det var rigtig godt. Ja. Det er en god start. Rigtig god start, synes jeg faktisk. Hvad er det sådan, siger økonomien? 1,3. Det kan være, vi allerede får vores første trænerkursus. Prøv at søge om det. Jeg vil gerne have det. Det er godt. Starter på national licens. 4 måneder. Sådan. Det bliver godt. Min højre kant, han er på høj uddannet der. Og han er kontinental B-licens. Ja, okay. Det er skidt. Godt. Næste kamp, det bliver mod førstepladsen fra Middelfart. Det bliver lidt en anden størrelse. Den tror jeg ikke, jeg vinder, men jeg håber. Jeg håber, jeg vinder. Vi er klar med den kamp lige om et øjeblik. Krydser fingre for, at det bliver en sejr mere. Ja, så er vi klar til næste kamp. Og det bliver så mod, mod Middelfart. Og ja, de ligger nummer 1 i anden division lige nu, i min gruppe. Så det blev ikke den nemmeste. Og vi er også på udebane, så der er ikke meget til vores fordele. Lidt småjusteringer i truppen, det er ikke meget. Og så er vi ellers klar til en kamp mere her. Se om vi kan få fortsat. Vi havde i sidste kamp, der scorede Mads Wang og Nikolaj Bæk Laursen. Og må ikke vi kan fortsætte det gode spil i den her kamp også. Det håber jeg også på. Jeg er på udkig efterhånden efter en LPT efter en ny førsteholdsmålmand. Ham jeg har nu, han er slet ikke god nok. Jeg prøver at søge med lys og lygte. Det er svært at finde lige nu, der kommer forhåbentlig noget nyt i næste afsnit omkring målmandssituationen. Fordi det er et af de akillesener, vi har. Akilleshæl. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Godt. Middelfart. Skal den bare vindes. Den skal vindes, den her. Jeg ved ikke, hvad den skal. Jeg håber, vi vinder. Målet med Mathias her er jo forhåbentlig blive inden for en overskuelig fremtid at rykke op med dem. Det kunne være meget sjovt. Og så skal vi også videre på et tidspunkt. Men nu er vi kommet til Mathias til at starte med. Det er et godt sted at starte, tænker jeg. Inden vi hopper videre til noget nyt. Godt at starte hjemme. Det er ikke så langt fra, hvor jeg bor, så. Sådan der. Oliver Sørensen. Første mål for Mathias. Godt. Super spændende. Fantastisk. Ja. Ser fornuftigt ud. Boost. Jeg troede lige, den gik ind. Jeg troede lige, den var der. Det kunne være lækkert, hvis den var. Elgård? Få nu væk. Der sker ikke noget med den der.
Den anden journeyman, jeg havde i FM19, der startede jeg også en dansk division. Det blev faktisk en god lang karriere, hvor vi endte til sidst i Manchester United. Vandt en græsk pokalturnering og den finske første division. Og, ja, der var mange gode stunder. Det er sådan noget, jeg gerne ud igen. Meget, meget gerne. Og så. Og selvfølgelig, hvis vi kommer til nogle specielle steder, så skal man da have et halseklæde eller andet med dem. Det, jeg har købt en trøje med hold fra Finland, da vi var deroppe i sidste års journeyman. Så det tænker også, vi skal i år. Jeg køber ikke en sidste trøje, da jeg er Viborg-fan, så. Men vi er godt inde i første leg. Ser fint ud. De er ikke kommet til, de er kommet til at få lidt flere chancer også, men de får ikke afsluttet ordentligt på dem. Bæk Larsen. Spiller ved til Sørensen. Skyd. Ja. Fint nok. Lad os få halvlejen. Det fik vi der. Meget tilfreds. Det er godt. Bæk Larsen. Kom så. Jul. Det er godt. Kom så. Få nu væk. NP med det. Bæk Larsen. Østervang. Eller Østervig, undskyld. Samler op. Det mister bolden. Kommer en kontra til. Middelfart. De fortsætter deres pres. Lyng. De scorer lige om lidt, tror jeg. Hvad er det her? Sådan bang. Godt taget ned. Skal være nogen med? Ind over med den. Hvem har vi derinde? Lyng? Eller hvad hedder det? Lopez? Det blev ikke til noget. NP. Johansen. Og så får den nu ikke. Ud til dem. Ja. Så er det vang. Længer over til Lopez. Med hælen. Jao. Der blev ikke afsluttet ordentligt. Okay, vi tager en udskiftning. Sætter Mathias Andersen ind. Og Jeppe Mil i stedet for Mads Vang. Ja. Den er væk. Jeg tror, vi skifter Jesper Nielsen nu også, og sætter Nikolaj Damkær ind. Foran muligheden for at få lidt spilletid. Den nye mand, vi lige har hentet. Men vi ligger nummer 6 nu. Og så rykker 2 positioner, siden vi kom til. Kom så, den skal altså bare køres hjem, den her nu. Ingemann. Godt af veteranen. Ordentlig hook. Elgård, Damgård. Den har vi. Godt i vores. Sørensen. Kom så. Spil. Kom der. Kom nu der. What offside. Så blev vi lige reddet. Vi går ned i meget defensivt. Jeg er nødt til at holde dem væk. Det er et godt forsvarsspil. Super forsvarsspil. Ja. Tiden går.
og har fundet noget væk. Gå ud til ham. Det er skidt, det er skidt, det er skidt, det er skidt. Få nu væk, få nu væk. Jeg bliver godt nok presset i bunden endnu. Tre minutter tilbage. 2 minutter. Få den væk. Første sekunder. Kom nu, altså. Godt. Bliv ved. Sådan der. Lopez får kontra. Skal det skydes, skal det skydes. Sådan der, hans første sæsonmål. Sådan, mand. Sådan. Vigtigt. Der er væk, der er væk, der er væk. 2-0. God sejr. Rigtig god sejr. Sådan, mand. Super. Så er vi i gang. 2 kampe. 2 vundet. Det kan blive helt... Det kan hurtigt blive forventet til det her. Men 2 gode kampe, hvor vi spillede rigtig, rigtig godt. Faktisk har vores målmand også en stod okay, men altså... Jeg vil stadig gerne have en ny målmand. Det må jeg sige. Men det lover godt, det gør det. Jeg vil spille et par kampe nu her, og så er vi vende snart tilbage. Der er også snart en vinterpause, kan jeg se. Men må ikke, vi skal lige have en 2 afsnit inden, der kommer vinterpause. Så vi rigtig lige kan komme i gang med det her. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Håber, I var underholdt, lige så meget som jeg var. Men vi ses. Hej hej.